Peter Bredsdorff, tilbage i cigaræsken, hvor du har fejret mange triumfer med Skanderborg. Du fejrer endnu en triumf i dag mod de gamle hold. Ja, altså jeg er ikke sikker på, at jeg stadig kan kalde mig ubesejret, men det er ikke så tit. Jeg prøvede at tage hende. Det er et utroligt vanskeligt sted at spille, og det blev det jo også for os i dag. Så vi er faktisk rigtig, rigtig glade for sejren. Det er ikke nogen hemmelighed, at Skanderborg, det er jo en af de modstandere, vi rigtig gerne skynder os at vinge lidt af, at kunne vinde nogle kampe over dem, så det er vi meget glade for. Jeres første halvleg, der er I sådan komfortabelt foran. Ja, jeg synes egentlig, at måske resultatet lyver en lille smule i første halvleg. Jeg synes, Søren Rasmussen står rigtig godt. Ja. Og ret beset skal den vel egentlig bare stå 14-14, da den står 14-14. Der har vi bare lige byttet målmand i en periode også, og vi har svært ved at lave mål. Så frem til da var det en lige kamp, synes jeg, i spillet. Men jeg er selvfølgelig meget tilfreds med, at vi i den sidste del af kampen, synes jeg, spiller meget robust og roligt. Selv med mandsopdækning af Sebastian Skube, så synes jeg ikke, at vi løser tingene ganske fornuftigt og kommer ud af det med glæde. 2 point, vigtige 2 point for os. Så jo, meget tilfredsstillende. Hvad er det, der afgør kampen med de sidste 12-14 minutter? Jamen altså, vi får eksekveret de muligheder, vi har jo. Lige pludselig så scorer vi jo på vores chancer, og Søren begynder også at få lidt fat igen, og Skanderborg-spillerne, der er måske et par stykker af dem, der også tager nogle chancer, som ikke helt lykkes længere. Så jeg synes vel egentlig, der var sådan lige forskel i kvalitet de sidste 10 minutter. Men tillykke med sejren, Peter. Tak for det, Torben.